Vi kom ud på banen. Vi mødtes med Silas. Silas, fedt, du gider være med. Tusind tak. Til dem, der ikke lige ved, hvem du er, kan du så ikke lige kort fortælle, hvem du er? Jo, selvfølgelig. Jeg hedder Silas, spiller i FC Nordsjælland, U15. Og ja, det er sådan set det. Mm. Vi er kommet til første udfordring. Det er et godt gammeldags spil pik, altså gris på engelsk. Det vil sige, at jeg laver et trick, lad os sige i luften, en jorden rundt eller et eller andet. Så skal Silas prøve at lave det samme. Hvis han ikke kan det, så får han et bogstav. Omvendt, Silas skal lave noget, som jeg ikke kan, så får jeg også et bogstav. Nå, jeg tænker, at det første trick, jeg kører med, det er en helt normal jorden rundt, og så er det sådan indad-agtigt, hvis man kan kalde det det. Ja, omvendt. Yes. Fedt. Okay, jamen let. Så tager vi bare en dobbelt jorden rundt. Okay. Nå, 2 i streg. Ja, 2 streg. Okay. Det ved jeg sgu ikke, om jeg kan. Ja, det kan jeg ikke. Det kan jeg sgu ikke. Din tur. P til mig. Vi kører en... Jeg aner ikke, hvad den hedder, men det er sådan, man laver lige sådan en lille berøring inden. Jeg viser den. Ja. Yes. Ja, den der. Jeg ved ikke, hvad den hedder. Et eller andet. Vi prøver. Yes, det gjorde du så med det samme, kan man sige. Jeg ved faktisk ikke, hvad man kalder den, men den kommer her. Ja, okay. Lad os prøve. Ja, der er den. Ja, tak. Er det bare sådan der? Yes. Yes, fedt. Prøv lige at tage den her på. Hætten her. Så skal vi have den op på nakken, synes jeg. Godt, vi prøver. Ja, tak. Det tænker jeg, det ved jeg ikke, om du kan. Jeg aner det ikke. Ja, tak. Sådan. P til mig og intet til dig. Nu kører vi hen i noget lidt sværere noget, Lukas. Okay, jeg er lidt bange nu så. Så jorden rundt, og så... Okay. Ja. Ja. Lad os da prøve. Ui. Sæt på. Det er sgu ikke godt. Jeg snupper et bogstav mere. Jeg har PI, og Silas han har simpelthen... Ja, han har 0. Mm. Okay, jeg har måske... Jeg ved ikke, om den er... Det er ikke så meget med jonglering at gøre, men det er sådan et eller andet... Jeg kan huske, det lærte jeg engang. Jeg tror, det hed et eller andet noget med en arka eller sådan noget. Ja. Det kan jeg huske, det lærte jeg. Shit. Okay, jamen der var den så. Det var voldsomt, den der. Der var den. Min tur. Ja, det er nok nu, jeg får min P, Lukas. Ja, det håber jeg. Det håber jeg, så har Den jeg er lidt lidt at svær. udfordre dig med. Du tager den simpelthen i jonglering. Ja. Nej. Yes, man, endelig ikke. Nå, men så er der P til Silas også. Jamen, nu har jeg et trick her, som jeg håber, Lukas selvfølgelig ikke kan. Fedt. Lad mig Men, se. Alright. Jamen, jeg kan jo godt bare tage mit G, tænker jeg. Jeg kan faktisk ikke engang huske, hvad det var. Kom. Ja, fedt. Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal gøre. Jeg tager et G. Godt. Vi er nået til anden udfordring. Vi har legnet et tremandsmål op herover, der ligger ned. Det egentlig går ud på, det er, at der står en heroppe og ligger en bold ind over målet. Og så gælder det egentlig om at have et rimelig godt første touch og få tæmmet bolden ind i det lille tremandsmål. Man har kun en berøring, og så er det egentlig bare lige om at komme lidt i gang. Yes, lad os køre. Jamen, vi kører bare lige stille og roligt her. Kom. Nej. Okay. Jamen, fair nok. Den er god. Nej. Okay. Kom. Den er god. Ja, tak. Vi slutter af på den der. Stærk. Ja, tak. Ja.
Shit, det var dårligt, det der. Stærkt. Bam. Ja, tak. Stærkt, Lukas. Bam. Ja, tak. Vi hopper videre til næste udfordring. Godt, vi er kommet til tredje udfordring nu. Det er noget 1v1, hvor man skal ned og runde målet. Jeg tænker, jeg bliver rimelig udfordret her, da Silas han er rimelig fucking hurtig. Jeg ved ikke, hvad du har at sige. Jamen, lad os gå i gang. Ja, godt. Vi er klar til første. Jeg tænker bare, at bolden den bliver trillet. Nej. Kom bare med det høje ben der, jeg har den. Så der. Og så er den død, eller? Ja, sådan død. Vi kører nummer 2. Kom bare, højbenet igen. Fuck, det er hårdt. Jeg tror ikke, jeg har løbet sådan her i 4 år, mand. Tredje tur. Nej! Han er sat. Fjerde runde, vi er klar. Den går ind, den der. Sidste runde, runde 5. Silas har en, og jeg har også en. Så det bliver den afgørende. Vi kører. Ej, okay, lad os lige se den der, for jeg tror, det var fucking dårligt lavet. Ej, jeg tror også, det var virkelig dårligt, ja. Vi er nået til den sidste udfordring i dag, som er den berygtede øvelse fra Instagram, som alle de professionelle laver efter træning, hvor der står en nede på baglinjen og ligger en hård flad bold op i buen, og så er der et touch, og så gælder det altså bare at flække den i kassen. Jeg tænker, at vi kører 6 skud ad gangen, og så skifter vi løbende hele tiden, ikke? Jo. Fedt. Vi kører første aflevering. Er du klar derinde på målet? Ej, ja, tak. Okay, jamen du får første kasse der, den sidder sgu godt. Tredje skud til Silas. Klar på 4 her. Kom. Keeper, mand. Godt taget, Tork. Er der sindssyg en redning derinde? Nå, vi kører hvad? 5. Ja. Kom. Fuck! Det er altså nogle gode spark, du laver, men de skal inden for rammen jo. Ja. Sidste spark her. Kom. Ej, så får han 2. 2 på 6. Jeg er klar til første skud. Ej, mand. Den var skidt, den der. Andet skud her. Yes. Det var lad os tage på det der. Pis, mand. Tredje skud her. Ej, jeg skal have dem inden for rammen nu, mand. Fjerde skud her. Yes. Kom. Ja, tak. 5 skud, og jeg har ikke scoret en eneste endnu. Så. Den går ind, den der. Den går ind. 6. skud, status der, jeg har scoret 1. Så jeg skal lige have en basse mere for at tage den. Det kan han ikke. Nej. Status på første runde, det er, at den står simpelthen lige. Vi scorer begge to mål på 6 skud. Så tænker vi hopper videre til en runde mere. Godt, Silas. Jeg tænker lige, vi skal have niveauet lidt op. Ja. 6 spark mere. Stærk keeper, mand. 0 på 1. Vi kører andet spark her. Ej. Keeperen har den. Niveauet skal op nu. 0 på 2. Ja, det er ikke godt. 0 på 3. Ja, kom. Du har 3 tilbage. Kører 4 spark her. Ja. Nul på 4. 2 spark tilbage. Ja. 5. spark her, og du har scoret 0 indtil videre.
Nej! Silas, sidste spark. Ja, kom. Ej. Silas, han går 1 på 6. Det er vil ikke sige, at godt, jeg skal det bare der. score 2 mål. Godt, det er min tur til at køre runde 2. 6 spark igen. Og jeg skal bare have mere end 1 mål, så vinder jeg runde 2. Så det må være relativt nemt. Det er slemt. Det er slemt, det her. Nej. Mand, skyder lige på. Nå, 0 på 1. Sten sikkert sat ind der, ikke? Nå, så skal jeg jo bare score 1 til, så har jeg vundet runde 2. Ja. Og så tobak. Hvis der var gået ind den der, ikke? Så havde jeg bare stoppet her. 1 på 3. Ja, 3 kom. spark tilbage. Kom så tobak. 2 spark tilbage. Go. Ja, tak tobak. God redning. En redning, mand. Spark 6 tilbage her. Lad mig nu få den ind. Kom så tobak. Nej. Prøv at se, ikke? Så ser man, at han er på vej til den ene side. Nå, jeg tager runde 2. Lad os hoppe videre til runde 3. Nu må revancen komme. Runde 3. Let's go. Det er så godt, det der tobak. 0 på 1. Vi kører spark 2. Så er det godt. Ja, tak. 1 på 2. Og vold. Shit, mand. Bang. Så Så er er vi det i gang. også godt, ikke? 2 på 3. Men den fik vi ikke også, den der. Ja, selvfølgelig. Han er ved at blive varm nu. Nå, nu, spark vi sætter varme. 4. Bang. Shit, mand. Spark 5. Du er 3 på 4. Ja. Kom så. Nej. Sidste spark. Du er 3 på 5. Ja. Får du den her? Stærk keeper, mand. Den hedder 3 på 6. Der er lidt at leve op til her. 3. runde, og det er min tur. 6 spark, og jeg skal slå 3 på 6. Ja. Okay, jeg er klar. Kom så tobak. Langt væk. Jeg går 0 på 1 til at starte med. Vi kører spark 2 her. Kom så tobak den. For helvede, mand. Jeg skal score alle nu for at vinde. Ja. Go. Og lad mig sige det sådan. Det gør jeg også. Yes. Det er min tobak. Han scorer ikke. Nå, men jeg har 3 spark tilbage. Jeg skal score alle 3 for at udligne. Ja, tak keeper. Hvad laver jeg? Sparker yderside der. Gå op i det ene hjørne her. Og den er over igen. Pis. Lukas har mistet koncentrationen. Okay, 6. spark her. Sidste spark her. Flækker den ind nu. 6. spark her. Op i hjørnet. Smasker den ind. Godt sparket. Jeg callede faktisk lidt det, jeg gjorde der. Godt sparket. Jeg smadrede den. Fuck, den sad godt, den Kører der. vi med 4. runde? Og lige præcis det spørgsmål, Silas stiller om 4. runde, er rigtig vigtigt at få med. For det er desværre sådan, at 4. runde af en eller anden grund blevet slettet på mit SD-kort. Det vil så sige, at den 4. runde, hvor Silas han også vinder, den er desværre ikke med i videoen. Det ændrer dog stadigvæk ikke på, at Silas han vandt, og det står jeg gerne indenfor. Jeg vil egentlig gerne sige 1000 tak til Silas, for at han gad at være med. Det er vildt, man kan være så god som 14-årig. Og så vil jeg egentlig også bare gerne sige 1000 tak, hvis man har set med så langt. Og så håber jeg, at vi ser med i næste uge.